143. 143. 143. 4 plus 256 eller 65 55 er lige med er lige med 5 plus 0, det giver 5, og 5 plus 4 giver altså 9. Så skal du huske at sætte et komma. 5 plus 3 giver 8. 6 plus 4 giver 0. Eller det giver så 10, men du skal huske at sætte et mente. 1 plus 2 plus mentet giver 4. Altså 408, 95. 143,4. Så skriver man dem op over hinanden. Plus 265,55. Husk, kommaet skal altid være over hinanden. Det er så lige med, eller 5 plus 0 giver 5. 5 plus 4 giver 9. Husk kommaet. Og 5 plus 3 giver så 8. 6 plus 4 giver 10. Husk mentet. Og 2 plus 1 plus mente giver 4. Altså 408,95.